patches of the map in for color. And if you look to the left now, if you go up there at the top, there's actually a really nice view out on the floor. Me and Christian was there last year. Yes, that's true. Vi kan godt have sagt noget. Det kommer lidt spids. Hvad? Ikke det. Tager vi ikke bare ind til hunden, så er skiltet? Jo, vi gider ikke op til Rosemand. Vi gider ikke op til Elvand til Kilveld. Den er op til venstre her, er den? Nej, jeg er venstre. This is funny, yes. Skal ikke have dem i rækkefølge, skal Jeg skal ikke lægge på YouTube, jeg skal ikke have kørt. Totalt, når jeg bare snakker islandsk til ham. Det er jo godt. Ja, kom. Sammen med det amerikanske succesband Tuneyard, så er Friendly Fire, som du netop hørte her, netop blevet offentliggjort som endnu 2 navne, der optræder ved næste års Roskilde Festival. Og når de så er alligevel i Danmark, så hvis man ikke skal til Roskilde Festival, kan man jo krydse fingre for,